Skals Efterskole rykker sammen frem mod fremtidens undervisning. Det er vigtigt, at der bliver taget hånd om hver enkelt, så ingen føler sig glemt. I fremtiden vil undervisningen have meget mere fokus på projektarbejde og individuel træning. Man får som smagsprøve på, hvordan det rigtige arbejdsmarked er, og man lærer på samme tid hinanden meget bedre at kende. Når man laver projektarbejde, arbejder man typisk i grupper på et projekt. Her kommer man med kreative løsninger på et kompliceret problem. Projektfag styrker fællesskabet og skaber et godt arbejdsmiljø. Man kan arbejde med alt, om det så er klimaforandringer, mad eller noget helt tredje. Man skal bare arbejde effektivt.